Det der med at virkelig sige, at jeg har en mission derude, det er jo et længere perspektiv, jeg kan have i virksomheden, end jeg kan tillade mig at have i min forskning. Jeg har i hvert fald aldrig været med i et projekt inden for forskning, hvor det er mere end 3, 4, 5 år, vi sådan kigger frem. Altså, jeg kunne godt arbejde i den retning hele tiden og hver dag på universitetet. Det har jeg sådan set også gjort i mange år. Men den lange bane at arbejde fokuseret innovativt med det, så det også forandrer praksis. Den mulighed får jeg jo nu ved at starte en virksomhed. Jeg har i alle årene arbejdet med innovation og entreprenørskab ud over det digitale. Så skete der lidt forandringer i instituttet, og samtidig med, at der var en ny virksomhed, jeg var med til at starte op, hvor jeg så tænkte, nu er det min tur, nu skal jeg være CEO. Så var vi 7 founders, der samlet, så blev enige om at stifte virksomheden Go Greenlight. Og det kommer jo som et spin-out-projekt ud af Aalborg Universitet. Det handler om, at min gode kollega Peter Vistesen, han har lavet et stykke software, hvor man kan arbejde med interaktiv video. Og så tænkte han, kan man ikke bruge det til noget andet og noget mere end det ude i praksis? Og så sagde jeg, jamen jeg kan tage det med over til Martin Mianar, fordi hans hustru er caster. Men så stod Caroline Reichardt, der er line-producer for Nordisk Film, hvor man har alle de der billeder på væggen og skal finde ud af, hvad for nogle lokationer og hvad for nogle skuespillere. Og så skriger hun så, er der ikke nogen, der kan sætte strøm til det her? Og så siger Martin, det er jo det. Når jeg sidder som instruktør, og jeg vil bare have sådan et player view, en selector, hvor jeg kan sidde og sige ja, nej, måske til de forskellige skuespillere i forhold til de forskellige karakterer. Og der startede Go Greenlight, fordi den rejse, det er at lave et Greenlight, det hedder Go Greenlight, og det er det, vi hjælper til med. Når vi så skaber noget, altså vores værktøj, vi laver, der bliver det jo anderledes, når man er i en virksomhed, i stedet for, at man lader sig drive af, hvor mange artikler man kan skrive, som selvfølgelig er vigtigt for universitetet, men det er jo ikke vigtigt for at redde verden, eller det kan det være, men det er i hvert fald ikke den dagsorden, man kan arbejde med på samme måde. Der er altid udfordringer med at møde en branche med de idéer, man har, og en virkelighed. Styrken er at komme ud af det digitale humaniora, fordi der står mennesket i centrum. Og den forståelse af den konceptuelle model, som brugerne har, og få den omsat til nogle user flows, som nogle programmører kan lave noget teknologi på baggrund af. Det er jo en enorm styrke, man har. Når vi nu laver et stykke værktøj, som skal bruges af nogle castingagenter og nogle instruktører og nogle producer, så laver vi nogle brugertest-setup ude for praksis omkring en opgave, de så skal løse. Det er jo en antagelse, at det her bringer værdi i markedet. Derfor så er vores approach fra når kunden ringer til, at den første skuespiller er greenlit, er det så noget, der bringer værdi for dem, der bruger vores værktøj. Det vil vi jo gerne finde ud af. Hvis man vil gå innovationsvejen som forsker, så handler det jo bare om at komme i gang. Det er jo lidt ligesom i forskning, at der gives jo ingen garantier, og det gør der heller ikke i innovation. Så på den måde minder de to ting om hinanden. Der skal man eksperimentere. Og hvis innovation også betyder, at man får noget ud på et marked, hvor der er nogen, der vil betale nogle penge, fordi det har en værdi for dem og skaber noget værdi, det kan man jo ikke sidde og tænke sig til. Du kan heller ikke skrive dig til det. Du bliver nødt til at komme i gang.